Hej, det er Jackie fra Energitømmeren her. Så er vi lige nede i Køge, hvor vi har afsluttet en montage for en kunde, der er i gang med at totalrenovere et hus. Og vi har lige afsluttet en gavl her, som er blevet ret fed. Vi har skiftet vinduer og døre i hele huset, men specielt gavlen her, synes jeg, er blevet ret god. Og tak til Robert og Katrine i øvrigt for en rigtig, rigtig fin anmeldelse inde på Alma Håndværker. Den er vi rigtig glade for. Og jeg er meget sikker på, at I bliver glade for udsigten her fra jeres nye gavl fremover. Der skal i øvrigt være soveværelse deroppe, og de får den vildeste udsigt. Og igen, godt samarbejde, god energi.